Jo. Den kom på rette tidspunkt. Ja. Tror, jeg fik den 5:15 eller sådan noget. Det er omkring ved 6-tiden. Ja, det var fint. Det var mærkeligt, at I kan se der i lørdags. Ja. 18:16 har jeg fået den. Til den her. User joined your channel. God aften. God aften, Egon. God aften. God aften. Så du, hvad jeg skrev, Chris? Hey. På Danmark? Nej, nede i venstre hjørne på din skærm. Pinden i maven, Chris, plus negativ. Ja, var det ikke sådan en afbrudt start, du havde? Eller var det nej, med vilje? Det var egentlig, jeg trak bare op, dengang der var noget sti i slæbet. Okay. Nej, jeg så det ikke dengang, at du skrev det, men jeg kan godt ah, se det okay. nu, da jeg trykket på det. Jamen, der var jo også lidt sidevind. Jamen, det er rigtigt. Nej, jeg havde ikke nogen problemer med selve starten. Det tog lidt tid at få løftet af jorden, men det gik.
Ja, ja. Nej, det synes jeg ellers, vi har reklameret for, at vi skifter til kvartal 2. Men ja, det kan også være, der er ved at gå lidt sommer i de forskellige andre ting og sager. Ja, men der er jo mange, der ikke følger med på Facebook og KondoFlog, for eksempel. Lige kigger, hvad det er. Ja, ja. Der måske være nogen, der ikke engang har landskabet, selvom det har været annonceret i god tid. Så flyver de den jo nok i løbet af ugen. Jeg synes, det er dejligt, man kun kan se hinanden 5 kilometer væk. Ja. Ja, det er alle tiders.
god tur til vi der er startet. Ja, tak. I måde. Team, starthøjden, jeg synes ikke rigtig, jeg kan se. Det er 2.000. Ja, det er godt, tak. Er det fordi, jeg har fået lagt den på sektoren lige ordentligt? Ja, jeg har måske, at jeg ikke kan forsøge, men jeg synes ikke rigtig, det hjælper. Det er godt, tak. Da jeg startede ud i 1800. Det er jo bare ærgerligt. Ja, det er da god tid. Nej. Nej, det overhører jeg ikke.
Den gav træ en overgang, Chris. Ja! Ej, jeg kører over på kanten, ja, så ser jeg, hvad det giver. Ellers så må man have tak for oplysning. Ja, men jeg synes, den aftog lidt. Og så så jeg jer komme. Ja, det er det. God aften. God aften, Jens. Hvad er det for en gevaldig pæl, der står henne til venstre? Jamen, det er verdens højeste bygning. Den ligger i Grækenland. Okay. Den er over 5 km høj. Okay. Spændende. Man kan ikke blive hang på den, desværre. Hånd.
til noget død ud af. Ja, jeg synes det er også godt nok. Og det er en MT, man har en rosamt. Ja. Men man ligger lige ved siden af dig, jo. Måske. Ah, det kan godt være, at han går mere på kurs, end i de der små bjerge der. Yeah.
Det er den bedste, jeg har haft indtil videre, Chris. Det lyder sgu ikke på det. Jamen, hvis jeg nu har haft 1,5 i gennemsnit. Ja, så de her 1,8, så er de jo fine. Hvad nu? Jamen, jeg håber på, at det giver lidt mere herhen. Vel, I kommer jo bare. Så længe man driver ind imod kursen, så er det jo ikke så ringe. Jeg skal også tidligt i seng, Finn. Jo. Der er nogen af os, der stadig arbejder. Har du ferie? Arbejde hjemmefra? Det har også været dejligt at gå ude i haven. Jeg har også været ude for det meste af dagen og sat hegn op og sådan noget. Rosak ligger ind til venstre nord for den blå linje.
170 i snit, det er fandme der er for godt, kan man sige. Ja. Fik jeg ikke fat, Fing? Thank you.
tak, tak. Den rigtige vej at gå her. Nej, jeg tror, man skal gå omkring lidt over til venstre, så tage nogle af dem der. Det er 30 stykker, det her, tror jeg. Faktisk ikke, jeg går tilbage om det høje der. Nej, jeg tror ikke rigtigt, det kan svare sig. Det er for langt. Ja. Det er sgu lidt svært at vurdere, synes jeg. Det er så ikke rigtigt sådan til andet ben og på baglæns. Efter Stefan. I på blå kurs. Den døde. Eller så hold kanalen åben, så skal overlæren fortælle dem, at de skal gå i seng. De er ved at være så store at finde, at de ikke skal i seng her klokken 8. Okay.
Tak. Ja, det bliver ikke nemt at slå ham, Rosak, i dag i hvert fald. Han ligger både foran og med højere hestighed på højre. Ja, ja. Lykke. Tak. Lykke, Tom. Har du fundet noget, Egon? Jeg vender lige noget nu. Det er nok lidt bedre end den første, vi lå i. Ja. Jeg synes, de er meget snævre. Ja. Ja. Ja, så flytter de så også lidt ind imellem.
anvendelig pind. Ligesom fluepapir, det her nu. Ja. Også i den grad. Det må være, fordi den ikke lugter godt. Eller lugter godt. Tillykke, John. Tillykke, John. Jo, tak. Jo, tak. Så at man kan undre sig over, hvordan fanden roser kan flyve så stærkt. Kan man nok sige, at jeg er helt vildt. Ja, han må tage noget kant på vejen. Det er for at ligge og rode rundt i nogle alle dårlige popper. Ja, eller så er han meget langt nede lige nu. Ja, det er Jesper. Også. Han bliver stadigvæk hurtigt. Ja.
Ej, men jeg tror, han har gjort det hurtigt, Tom. Jeg spobler lige så dårligt, det er dårligt, det kan over to. Ja. Ja. Der vil jeg nogen lunde i den stil. Ja. Min galen har været lidt over tre, men det er da lidt langt imellem. Ja. Det er sjovt, fordi stærkt og vigtigt burde vel være lidt mere. Ja, det er mest hjemme i bjergene uden Nederland, der er sgu ganske. Nej. Hold da op, Rosak. Lykke. Lykke. Ej, han har lavet rosak nu. Ja, samme øje som mig. 364 meter. Aldrig helt. Det er bedre at ligge i 1400.
meget hurtigere end mig. Det er en god boble, den her. Det værste ved det er, at Rosa kan opdage den. Jeg er også kørt videre. Jeg skal ind til den lille, der står lige ved siden af spokken. Der ligger Egon og jeg, den er rigtig god. Ja, man kunne være heldig, man kommer i top, og så driver ind i sengen. Den er sådan lidt på vej forbi. Men det er bedre end at tage den efter, eller hvad? Tror jeg. Ja. Tror du har ret i. Det er en omvej derinde. Har du vendt til? Nej. Det siger ikke noget til de andre ting. Tillykke. Ja. Jeg synes, der bliver varmt i kokken i det øjeblik. Ja. Hvor skulle du have dig, der vandt med det her, Tim? Ja, og tage den før jeg vandt. Ja.
Jeg har ikke højt til det andet. Nej, vi driver ikke. Jeg tror, jeg ramte den i 545 meter eller sådan noget. Ja. Du er meget tilbage nu her. Hvad er det egentlig fortrudt, jeg gik ind og vendte først? Jamen, det sagde jeg. Tillykke. Nej, han er ikke på teamspeak. Nej, det ved ikke, hvorfor jeg også ikke er på. Han bliver stresset der, at vi sidder og snakker hele tiden. Nå, okay. Siger du? Han ligger her lige bag ved mig. Den er meget gammel, den der, ikke? Jo, ja. Nej, den var ny, da jeg fik den, men... Tak, tak. Ja, tak. Ja, lige meget. Hvad er en god boble derude af? 3. 3? Okay, ja. Jeg er vist langt imellem nu. Ja, må det ikke. Jeg har ikke haft den eneste boble hele vejen derude af. Thank you.
efterhånden mange nye, der dukker op. Nej, det er du sgu ret i, Torben. Jeg er sgu godt nok på skideren her. Ja, men det var der også et langt stykke, hvor der ikke var nogen. Så pludselig, så var de næsten over det hele. Okay, det håber jeg er tilfældet. Ja, for det første langt stykke var der ingenting der, hvor du nok er. Jeg ender da snart på jorden, hvis ikke der sker et eller andet nu. Den er ikke super, den giver plus 2. Ja, den er heldigvis ikke helt død endnu. Nej, det er godt. Så døde den alligevel. Ja, det gjorde den godt nok, Torben. Det var en skam.
Tillykke, John. Jeg synes faktisk, det er en rigtig god opgave. Tak. Absolut. Drillagtig. Ja. Men god. Ikke det? Jo, der er mange forskellige muligheder. Der er både skrænt, og der er distancer med skrænt. Det var meget begrænset, var det ikke? Det er det da. Det er overvejende. Der er nogle få øer, tror jeg, man kan udnytte. Det har Rotak i hvert fald gjort. Han blev der til at snakke med lige pludselig. Ja, det var fordi, han ikke lige tog den boble, det havde. Ellers så han skulle stadigvæk lægge spor med 178 km. Ja, det tror jeg. Lykke, Jesper. Okay, tak. Lykke. Det er sgu ikke mere. Så har de lukket ned fra terminen, tror jeg.
Ja, du må på næste, jeg kom til, der var intet under. Så med 300 meter, så kommer jeg vist ingen vej. Skidt for vores vedkommende pris. Ja, det ser sgu skidt ud lige nu i hvert fald. Kilder benet det sidste der? Det er det. Det er det. Den er godt nok rigtigt, må man sige. Jamen, så vil jeg da sige tak for deltagelse og på genhør på et eller andet tidspunkt. Ja, selv tak, Chris. Selv tak. Ja, tak skal du have. God aften. Og tak, lige måde. Svag lille boble helt ned til jorden. Jamen jeg har helt vand af næsten. Og sat hjulet ud, helt med det igen.
Tillykke. Tillykke. Takker. Hey, Tim. Hey, Egon. Det ser godt ud. Ja, jeg håber kortet, det stemmer. Nej, ikke nu. Jeg bliver ved med at køre mod sydøst.
nu har jeg noget her. Svær opgave, må man konstatere. Ja, det var noget mening. Hvad er der medium variation på de der stærke bobler der? Jeg tror, det er. Det er der. Så kan man bare forestille sig, alt det flade land, vi flyver over der, det er jo rent snot, så. Nej. Det skal heller ikke bare være kapavlet hele. Hvad siger du? Det skal heller ikke bare være kapavlet hele. Nej, det er jo det, der gør den svær, jo, og så modvindende over de bjerge der, det er jo også lidt halvt problematisk. Ja.
hvis vi bare fra starten havde gået syd om det her massiv, i stedet for at forsøge at køre hen over. Ja.
Ja, Søren Pind. Ja, Søren Skamp. Ja. Ja, den er fandme også svær, den er den altså. Kom ind på det her højdedrag her i læsiden, er det ingen højde? Ja. Hvor højt er det højdedrag? Jeg tror,